Kibele er et dejligt familiedrevet lejlighedshotel, få meter fra det skønne Middelhav. Her er ægte tyrkisk charme med indbydende solterrasse, dejlig swimmingpool, separat børnepool med vandrutsjebane og atmosfære fyldt snackbar. Man hygger sig på Kibele, ikke mindst på grund af det venlige og service-minded personale, og så ligger stedet i god afstand til butikker, restauranter og barer. Man bor i pæne 1, 2 og 3-værelses lejligheder med aircondition og de fleste med balkon. Kibele byder på store, lyse og velindrettede lejligheder tæt på stranden